og en lille smule skæbt, men det går nok alligevel. Ja, jeg så det. Og så kan du mærke propelvinden nu, ikke? Jo, det er helt vildt jo. Det kan være, at jeg lige skal have slået bremsen ind. Det bliver den sidste start, den her, vi slipper til Højstrup nu. Ja, så når du da ikke hjem til tiden. Nej, det skal jeg nok. 13.023, ingen anden trafik. Og tak for i dag, Ole. Selv tak da. Det er der fart, Måler. Det er fart, Måler, Magnus. Om mod dig. Ikke i ting. Okay. Virker mod dig? Ja, det tror jeg, den er oppe på omkring 90. Så den virker sådan nogenlunde i hvert fald. Det er god fart for øjeblikket. Ja. Det stiger ikke så meget, og det er bare med god fart.